Mit navn er Signe Linderstrøm, og jeg er chef for SMV og iværksætteri i Dansk Industri. I dag har vi fejret de kvindelige iværksættere, fordi det er Female Entrepreneurship Day. Og derfor så har vi inviteret en masse kvindelige iværksættere ind i huset til at komme og sætte fokus på, hvilke barrierer de oplever i forhold til at starte og vokse virksomheder. Vi har også haft nogen på scenen og pitchet nogle af deres rigtig seje virksomhedsidéer. Det er kun hver fjerde iværksætter, som er kvinde, og sådan har det set ud de sidste 20 år. Dertil så er det kun under 2% af venturekapitalen, som går til kvindelige iværksættere. Og det skal vi gjort noget ved. Vi skal inspirere flere kvinder til at blive iværksættere og tro på, at de også har evnerne til det. Derfor så bliver vi nødt til at sætte ind tidligt i skolesystemet, hvor iværksætteri meget mere skal inkorporeres i undervisning, fordi det er her, man kan påvirke børn og unges interesse for iværksætteri og ikke mindst troen på deres egen evner til det. Mit vigtigste takeaway det er, at vi har brug for handling nu. Der er mange gode løsninger på bordet, som vi har talt om længe. Nu har vi bare brug for, at politikerne sætter sig ved bordet og får gennemført nogle af de her gode forslag, som jeg mener kan være med til at gøre en forskel. Jeg er rigtig glad for, at vi i dag i Dansk Industri har kunne afholde Women Entrepreneurship Day og kunne samle rigtig mange kvindelige iværksættere til at komme ind og fejre deres virksomhed og deres succes.